Jamen, jeg har været sådan en, der altid har, når jeg har holdt fremlæggelser i skolen, så har jeg altid været sådan. Ja. Velkommen til vores seneste case study, hvor vi dykker ned i, hvordan innovative virksomheder som Outscale, de bruger Orderstep til at forbedre deres forretning. I dag har vi fornøjelsen af at tale med Simon, der er direktør hos Outscale. Tak fordi du er her i dag, Simon. Selv tak fordi I ville snakke med mig. En af de primære ting, vi bruger Orderstep til, det er selve tilbudsdelen, hvor vi bruger Orderstep til at beregne tilbud og sikre, at vi får lavet de rigtige priser og ting og sager til vores kunder. Og så lave det visuelt rigtig lækkert, fordi det kan vi bare se, at det er de kunder, der gerne vil have, hvor de visuelt kan se igennem Orderstep, hvordan et tilbud kan se ud. I forbindelse med, at vi begynder at lave de her anderledes tilbud, som vi lidt laver igennem Orderstep, hvor det bliver meget mere visuelt, kan vi faktisk se, at de tilbud, vi sender ud, har en meget højere konverteringsrate. Og det er jo simpelthen mega lækkert, at det arbejde, vi alligevel laver for at lave tilbud, det giver bare en højere konvertering, og dermed flere ordre ind på ordrebogen. I forbindelse med, når vi så udsender tilbud igennem Orderstep, så bruger vi det jo så til at sikre, at vi får opfyldt på tilbud. Fordi vi kan bare se, at når vi følger op på tilbudene, jamen så er der meget større sandsynlighed for, at kunderne både får afklaret de spørgsmål, de har, og også i forhold til konkurrenter, der ikke nødvendigvis får huske at følge op. Jamen så hjælper Orderstep os som værktøj til at sikre, at vi får de rigtige opfølgninger hos kunderne. Jamen det lyder som om, at Orderstep virkelig har hjulpet jer med at skærpe jeres salgsprocesser. Så tak fordi du delte dine indsigter med os her i dag. Selv tak, og vi glæder os til at fortsætte med at bruge Orderstep, og at det kan fremme vores forretning fremadrettet.